Rigtig hjertelig velkommen. I aften handler om kærlighedens gådefulde sprog. Jeg er nok ikke den eneste, der har lagt mærke til, at det der med at forstå hinanden og misforstå hinanden i vores nære relationer, ikke mindst i parforhold, det er der noget, der kan give nogle udfordringer. Så lad os starte sådan helt fra begyndelsen, fordi vi skal starte med overhovedet at snakke om kærlighed, fordi hvad er kærlighed? Hvis vi taler om kærlighedens gådefulde sprog, så må vi hellere lige snakke lidt om kærligheden først. Og hvordan starter hele vores opfattelse og vores oplevelse af kærlighed? Hvis vi skal forstå det til bund, så skal vi helt tilbage til starten af livet. Og vi starter helt tilbage ved de allerførste øjeblikke, de første dage, de første uger af et barns liv. Hvis vi kommer til verden på en meget harmonisk måde, og fødslen forløber godt og trygt, og alt er fint, og det ikke bliver for dramatisk, så vil vi meget hurtigt komme ind i en positiv symbiose med vores mor. Vi vil faktisk opleve, at vi er fuldstændig sammensmeltet med hende. Det vil vi også opleve, før vi bliver født. Ifølge Stanislav Grof, en tjekkisk-amerikansk psykiater og forsker, så er der også nogle førfødselsfaser, hvor vi kan opleve noget lignende, hvor der er sådan en fuldstændig, han kalder det for en oceanisk tilstand, hvor vi har en kosmisk oplevelse af at være sådan i en kærlighedsmæssig ligevægt, en fuldstændig sammensmeltning med alting. Så det er ligesom det forstadiet, hvis det er det her tidlige stadie i svangerskabet, hvor der er masser af plads til os som foster, den er gået rigtig godt, og livmoren har været sund, og mor har været ved godt helbred og i godt humør og glædet sig, så kan vi have haft sådan en vældig oplevelse af at være et med, at være sammensmeltet med, som kan danne en rigtig god basis senere. Og når vi så bliver født, vi oplever det der forløsningens øjeblik, og så kommer vi ud, og hvis alt er godt og harmonisk, så har vi den der oplevelse af at være fuldstændig et med vores mor. Det er jo ikke noget, vi tænker over. Vi har ikke begreber til at tænke over tingene endnu. Det er heller ikke noget, vi overhovedet kan reflektere over, eller vi har ikke nogen selvforståelse. Vi er bare, vi kommer ud som ren essens, som ren væren. Og når vi er ren essens, når vi er ren væren, så oplever vi alting som kærlighed. Det vil sige, det at eksistere, det at være til, er en fuldstændig kærlighedsfyldt tilstand. Det at være er lige med kærlighed. Og vel at mærke sådan en fuldstændig sammensmeltet, forenet, samhørighed, sådan oceanisk følelse af at være ét. Og i det her tilfælde, så taler udviklingspsykologerne om en slags dual enhed med vores mor. Så det vil sige, alt skal være godt, ikke også? Der skal være harmoni, der skal være gode rammer omkring det, og så kan vi opleve den der totale sammensmeltning. Det vil sige, der er ikke mig og mor. Det kommer først meget senere, hvor jeg begynder at adskille mig og begynder at opdage, at jeg er mig og mor er mor. Men i starten, der er det bare en fuldstændig enhedsoplevelse, en enhedsoplevelse i kærlighed. Og når man, hvis man kan huske det, det er der ikke mange, der kan, eller hvis man får en genoplevelse af den tilstand, for eksempel i meditativ sammenhæng, eller på andre måder, man får en dyb, dyb, transcendent kærlighedsoplevelse, så kan man genopleve den der fuldstændig kærlighedssammensmeltning. Det er en fuldstændig harmonisk, fuldstændig fri, fuldstændig ekstatisk oplevelse af kærlighed. Der får vi oplevelsen af, den første oplevelse af, at kærlighed er at være ét. Kærlighed er at være en helhed. Kærlighed er enhed, helhed. Nu er det jo så bare sådan, at nu er vi født i en krop, og vi er ganske små, og vi er fuldstændig hjælpeløse, og vi er fuldstændig afhængige af vores mor.
eller af andre omsorgspersoner, primære omsorgspersoner. Og det betyder jo, at vi har nogle behov, der skal tilgodeses. Og hvordan oplever et lille barn det, når der mangler mad, eller man bliver for kold, eller man bliver for våd, eller man har ondt i maven, eller der er noget andet, som er ubehageligt. Bare sådan almindelig sult, det oplever det lille barn som en slags smerte, som et ubehag. Og hvad gør man så? Man vræler selvfølgelig. Men hvad kan få barnet til at kalde på opfyldelsen af sine behov, mad, tryghed, nærhed, varme, beskyttelse? Det kan det jo, når man oplever det der ubehag, fordi kroppen oplever ubehag ved, at der ikke er mad nok, eller nu er man i hvert fald sulten, ikke også? Eller man fryser, eller man har nogle ubehagelige kropsoplevelser, måske har man lidt kolik, som ganske spæd. Det er klart, at det dur ikke, sådan set fra naturens side, at man bare fortsætter med at være i den her fantastiske, fuldstændig ekstatiske, frie, åbne, sammensmeltede kærlighedstilstand. Det holder ligesom ikke, fordi hvis ikke der er nogen, der bliver opmærksom på, at der skal gøres noget i forhold til kroppen, så overlever vi ikke. Så forsvinder vi hurtigt igen, lige så lykkelige formodentlig, som vi kom. Så i og med, at vi bliver sultne, i og med, at vi bliver for kolde eller har andre utilfredsstillede behov, så mærker vi ubehaget fra kroppen, og så giver vi os til at vræle. Og hvad sker der så samtidig? Vi bliver selvfølgelig hævet ud af vores ekstase, af vores kærlighedsekstase. Vi bliver revet ud af den der enhedsoplevelse af kærlighed. Og det oplever vi selvfølgelig igen og igen og igen, fordi det er jo nogle gange den måde, at vi kan tilkalde os noget assistance, noget mad, noget kærlighed, noget omsorg, noget beskyttelse på. Det er ved, at vi bliver revet ud af den der kærlighedstilstand, så vi kan blive tilpas larmende til, at vi får noget behovstilfredsstillelse. Så det gør vi en hel masse gange. Mange gange, måske mange gange om dagen, måske mange gange, virkelig mange gange. Og se, nu begynder der at opstå en lille forvirring, eller en lille misforståelse hos barnet allerede, uden at vi kan tænke over det, uden at vi egentlig kan opfatte det. Og den misforståelse, der opstår, det er, at kærligheden kommer udefra. Og hvordan kan vi opleve den misforståelse? Jamen det kan vi jo, fordi vi er i den her fuldstændig fantastiske kærlighedstilstand, essentielle enhedsoplevelse af bare at være kærlighed, at være et med alting, ikke også? Og så bliver vi sultne, og så mister vi den her kærlighedstilstand, fordi det skal vi, og så kommer mor eller andre primære omsorgspersoner og giver os mad og varme og en tør nummer. Og alt det andet gode, tryghed, stimulation, kærlig berøring, alt hvad vi har brug for at inkarnere, for at komme til stede i kroppen. Men jo flere gange det sker, jo mere får vi den der oplevelse af, fordi at mor kommer og sørger for vores behov, og fordi vi dermed kommer tilbage i vores naturlige tilstand af at være kærlighed. At være det, vi dybest set er, kærlighed og lys, så får vi den opfattelse, at det er mor, der kommer med kærligheden. Og det, som der er mange, der mener, at det skaber det her, altså udover det skaber den der misforståelse, at kærlighed er noget, der kommer udefra, at det ikke bare er en genaktivering af en indre tilstand, så bliver vi afhængige af, at kærligheden kommer udefra for det første. Men det skaber også, er der mange, der mener, og det tror jeg er rigtigt, det skaber en oplevelse af længsel. Længsel efter kærlighed. At den der, at finde ind i den der fuldstændig sammensmeltede tilstand. Og mennesker, som har virkelig haft en meget intens positiv symbiose på den her måde, og virkelig en intens oplevelse af at være et med mor,
de vil tit længes tilbage. Især når man så på et eller andet tidspunkt måske bliver revet lidt brat ud af symbiosen, ikke? Og, så, og kommer inkarnerer så meget ind i manglende behovstilfredsstillelse eller andre udfordringer undervejs. Men det skaber længslen efter at være fuldstændig et med et andet menneske. Så hvis du hører til dem, som måske siger du det ikke højt, måske tænker du det ikke engang helt bevidst, men måske har du sådan en oplevelse af, jamen, rigtig kærlighed, den dybeste kærlighed, det er at være fuldstændig et med et andet menneske. Så man drømmer om at være et med en anden. Og det kræver virkelig noget, både af en selv og en partner, hvis man skal have oplevelsen senere hen af, at man er fuldstændig et med hinanden, at man smelter fuldstændig bevidsthedsmæssigt sammen. Det kommer vi tilbage til. Den første forvikling. Så den første opfattelse af kærlighed, nu talte jeg i min introduktion, det jeg skrev om webinaret, workshoppen her, det, der skrev jeg, at der er fem sådan primære kærlighedsopfattelser, altså måder vi forstår kærlighed på, vi oplever kærlighed på, bevidst eller ubevidst. Og det her, det er den første af dem. Det er, kærlighed er at være et med et andet menneske. Og i virkeligheden er det en slags erstatning for at finde hjem i den her fuldstændig fantastiske enhedsoplevelse, som i virkeligheden er vores egen natur. Vores egen natur. Vores eget dybeste væsen, som er essens. Essens er latin, eller kommer ud af latin, ud af roden esse. Det betyder at være. Og det at være i aller dybeste forstand er synonymt med at være kærlighed. Vi er skabt i Guds billede, står der et sted, og der står det samme sted, at Gud er kærlighed og lys. Så vi må jo, hvis vi er skabt i billedet af kærlighed og lys, så må vi jo være kærlighed og lys. Og det er jo også det, vi finder ind til, når vi virkelig går dybt ind i en form for inquiry, ind i vores dybeste væsen, vores dybeste natur. Så er kærlighed ikke længere noget, vi skal have udefra. Så er kærlighed, hvad vi er. Vi er allerede kærlighed. Vi har allerede alt den kærlighed, vi har brug for. Og derfor skal vi ikke fravriste nogen noget som helst. Vi er der for at dele kærligheden med hinanden. Så. Nå, men det var bare den helt spæde start af livet. Og hvis vi, sådan, hvis vi ser på vores udviklingspsykologi, så vil vi se, den kan vi beskrive på mange forskellige måder. Men den her måde, som jeg beskriver den på her, den udspringer sådan primært af Wilhelm Reich og Alexander Lowen og andre kropspsykoterapeuter, den måde, de har beskrevet. Og det passer fint med alle mulige andre udviklingsteorier, men det fortæller i hvert fald noget om vores udvikling sådan af relationer, af behov osv. Så på et tidspunkt lidt senere, er der noget andet, som, altså i og med, at vi opdager, at vi har brug for at få tilfredsstillet nogle behov, så bliver det pludselig det, der er det primære. Altså vi kommer ind i det, som nogen har kaldt for behovsfasen, og andre har kaldt det for den orale fase. Hvis vi går tilbage til Freud og Reich og de der gamle pionerer, så vil de kalde det for den orale fase, altså for munden. Ikke? Også det, vi tager ind igennem munden. Det er også der, børn sutter på alting og skal smage på alting. Så videre. Men det er den første behovstilfredsstillelse. Og nu begynder vi også sådan ganske langsomt at opdage, at her er jeg, og der er mor. Vi begynder at sådan langsomt at opfatte, at her er min krop, og der er mors krop, og her er jeg i fysisk form, og så er der nogle fysiske omgivelser omkring mig. Så. Og nu handler det om jeg får mine behov tilfredsstillet, om jeg bliver læst rigtigt, om mor på en eller anden måde, eller andre omsorgspersoner kan mærke eller registrere, når jeg rent faktisk er sulten, eller når jeg bare har brug for at blive stimuleret, eller holdt om, eller
krampet eller passet på eller noget andet. Nu er temaet behov. Og her i den fase, i den orale fase eller i behovsfasen, som varer sådan et godt stykke ind over, det er sådan de her udviklingsfaser, de lapper ind over hinanden, men den her i hvert fald, der vil det være sådan, at det primære, det er, får jeg mine behov tilfredsstillet? Så bliver jeg gættet rigtigt? Eller mener mor, at nu har jeg vist brug for at sove, hvor jeg i virkeligheden har brug for mad? Eller nu har jeg brug for mad, og i virkeligheden har jeg bare brug for at blive stimuleret på nogle andre måder? Eller måske har jeg bare brug for tryghed og ikke mad eller noget andet? Så det vil sige, hvor god er mor eller andre primære omsorgspersoner til at registrere, mærke, læse mine behov som sådan? Og der er jo ikke, altså, sorry to say, men der findes ikke perfekte forældre. Så det vil sige, vi vil ikke fuldt ud blive tilfredsstillet i vores, hverken vores følelsesmæssige eller vores biologiske behov. Så der vil opstå noget frustration. Og hvis vi er blevet meget frustreret i den her fase, hvis vi har mange uopfyldte behov, hvis vi ikke er blevet læst rigtigt senere, så sidder det ligesom i os. Også. Og vi får den opfattelse, fordi det er jo stadigvæk lige med kærlighed, når vi får tilfredsstillet vores behov. Ikke også? Så kommer vi helt eller delvist i hvert fald tilbage i vores lyksalige tilstand. Så gæt, hvad det betyder for vores forståelse af kærlighed. Hvis vi har hængepartier i den fase, så får vi en opfattelse af kærlighed, der er kærlighed er lige med at få tilfredsstillet mine følelsesmæssige behov. Så en kæreste er en slags omsorgsassistent. Vi siger det ikke højt, vel? Altså, fordi vi elsker jo fuldstændig ubetinget. Ikke? Altså, vi er uden regning, uden følgeseddel. Vi giver bare et godt hjerte. Ikke? Altså, men vi bliver alligevel en lille smule retfærdig harme, hvis det er sådan, at vores øsen ud af os selv, vores uselviske kærlighed ikke bliver gengældt i et eller andet omfang. Ikke? Og så hvis vi virkelig har som en stærk fixering, vil nogen kalde det, i den her fase af vores barndom, så kan vi blive rigtig vrede, når vi ikke får tilfredsstillet vores behov. Altså måske kan du genkende det, nok ikke fra dig selv, men måske fra en kæreste eller en tidlig kæreste, at der er nogen, de øser ud med kærlighed, giver en masse omsorg, nusser rigtig meget, giver en masse, og helt uselvisk, altså uden regning, uden faktur, uden bilag, uden noget som helst, men hvis der så ikke kommer noget tilbage, fordi vi ikke lige selv er i overskud til det, så kan der blive ballade, ikke også? Direkte eller indirekte. Folk, der har stærke fixeringer i den her fase, de kan blive meget, meget vrede over den manglende leverance af kærlighed. Fordi husk, at hvis ikke du drager omsorg for mig, hvis ikke du er oprigtigt interesseret i mig, hvis ikke du giver mig dit nærvær, hvis ikke du på en eller anden måde er meget opmærksom på mig, udelt, uopfordret, interesseret, engageret og tilfredsstiller mine følelsesmæssige behov, mine behov for nærvær, min behov for omsorg, min behov for kærlighed, så er jeg i min gode ret til at blive harm og føle mig tøsefornærmet eller forsmået eller måske ovenikøbet vred, fordi vi er ikke lige i det her forhold. Jeg giver meget mere end dig. Ikke også? Det er den form for problematikker, der kan opstå. Så. Og det, der jo også er temaet, det er, at man kan udvikle en vis skepsis over for det, man får. Er det nu virkelig kærlighed, det jeg får? Altså, er det nu oprigtigt? Og hvis jeg faktisk så et ekstrem i den her tilstand, det kan være, at hvis jeg selv skal sige, hvad jeg har brug for, så er det jo ikke rigtig kærlighed. Altså, så, hvis du virkelig elsker mig, så skal du jo kunne læse, hvad jeg har brug for, fordi kærlighed er lige med, at du er i stand til at mærke og registrere, hvad jeg har brug for, og uopfordret giver mig det.
Jeg plejer at sige til folk lidt for sjov, sådan, hvis man har noget i den her fase, så handler det om at finde en klaverjant. Ellers så går det ikke. Så. Nå. Så nu har vi to kærlighedsopfattelser. Og den ene, det er, kærlighed er at være ét med et andet menneske, at være fuldstændig sammensmeltet, enhedsoplevelse med den anden. Og den anden oplevelse, det er, kærlighed er lige med at få tilfredsstillet sine behov. Og det, der sker her fra den anden fase, det er, at nu begynder vi at, fordi vi indgår i sådan en fase, nu opdager jeg, at jeg er mig, og mor er seje, og jeg er den lille, og mor er den store, og jeg er den afhængige, og mor er den, der passer på mig og giver mig omsorg osv. Så nu opstår der en form for dualitet. Det vil sige, at der opstår to roller ud af det, som vi vil være tilbøjelige til, måske senere at udspille i vores parforhold. Hvor den ene bliver den, der har det med sådan at være den mest givende, mest omsorgsfulde, og den anden har det med måske at blive den lidt mere tilbagelænet, måske den lidt mere krævende, den der ligesom kræver ind eller har mange forventninger, og måske ovenikøbet er lidt skeptisk eller lidt vred i forhold til, at der ikke bliver leveret helt på det niveau, som man egentlig drømmer om. Så man bliver ikke, man føler ikke måske, at man er helt elsket, fordi man får jo ikke den der kærlighed. Så det, lad os komme tilbage til det, fordi sikke mange forviklinger, det kan give senere i den måde, vi forstår hinanden. Ikke også? I kan godt fornemme, at hvis man har temaer i de her to faser, så kan man meget nemt misforstå hinanden. Fordi hvis den ene oplever, at det at kærlighed, det er at være et, og man ikke kan finde ind i den her lækre enhedsoplevelse, så prøver man at skabe en eller anden form for falsk enhed. Altså, man forsøger at undgå uenighed, for eksempel. Man vil helst være fælles om alting. Man vil helst lave alting sammen. Man vil helst ikke være uenig om noget. Man vil helst ikke have hver sit liv. Man vil i hvert fald helst ikke, at den anden har sit eget liv, fordi så føler man, at den der enhed bliver brudt. Den der kunstige enhed, som i virkeligheden er en form for gensidig afhængighed, som man så måske ovenikøbet efter at have været på healingkursus eller et spirituelt kursus et eller andet sted, kalder for, at man er sjælepartner. Det er man ikke. Man indgår i en form for infantil symbiose. Sorry to say. Godt. Nå, lidt senere. Omkring etårsalderen, der begynder de fleste børn at gå. De er begyndt at kravle et par måneder eller tre i forvejen. Nu begynder de at gå. Og hvad sker der, når man kan begynde at gå? Man begynder at bevæge sig ud i verden. Man begynder at bevæge sig lidt væk fra sin primære omsorgsperson, mor i de fleste tilfælde. Man bevæger sig væk. Og man begynder at føle en frihed ved selv at kunne løbe rundt på sine små pusselanker, sine små ben. Jeg har en lille efternøler som på 2,5, og jeg har alt den her udviklingspsykologi i frisk erindring. Jeg får de mest vidunderlige eksempler på det hver eneste dag. Og han er jo også i den her fase, selvom han også er gået videre til den næste fase, så er han stadigvæk i den her fase, man bevæger sig væk. Og så synes man, at det faktisk er rigtig sjovt, hvis ens forældre eller andre løber efter en og fanger en. Så bliver det en leg. Men mor eller far skal godt nok ikke være for langt væk, fordi så bliver man utryg. Så hele balancegangen her er, hvordan kan jeg nu bruge mine nye motoriske evner til at kravle, til at gå, til at bevæge mig væk, til at gå ud og udforske verden med stor appetit og opleve den der frihed, der er ved, at jeg ikke skal bæres rundt, eller ikke skal bevæge mig langsomt på fire. Men nu kan jeg kan, altså de går jo ikke bare, der går ikke ret lang tid, for så løber de hele tiden, ikke også? Så der bliver løbet rundt. Det skaber også en fantastisk følelse af frihed, ikke også? Men vi har stadigvæk brug for, at der virkelig er en tryg favn at vende tilbage til. Så det tema, der opstår her, og som vi kan genkende senere i vores parforhold, det er, at det hele skismet imellem tryghed og frihed. Tryghed og frihed. En af de måder, I kan se det komme til udtryk på, det kan faktisk være en meget smertefuld måde i parforholdet,
hvor den ene har en fantastisk frihedstrang og skal, vil ikke omklamres. Og jo mere den ene part vil have sin frihed, så jo mere trækker den anden og hiver i vedkommende, eller bliver decideret omklamrende. Så igen, ligesom i behovsfasen, ligesom når kærlighed er det samme som at få sine behov tilfredsstillet, så i den her fase, så vil kærligheden, den vil enten være lig med tryghed, eller den vil være lig med frihed. Altså hvis du virkelig elsker mig, så giver du mig frihed. Og det er jo også sandt, også på et meget dybt plan, ligesom det er også på et meget dybt plan er sandt, at kærlighed er at være et med et andet menneske. Så derfor, det kan I se som, at man den ene er faktisk slave af sin egen trang til frihed. I kan godt høre paradokset i det, ikke også? Mens den anden klamrer sig fast og rækker ud efter den anden. Og jo mere man rækker ud efter den anden, jo mere trækker den anden sig. Og sådan. Og så når man bliver træt af at række ud på et eller andet tidspunkt, så vender polariseringen rundt, og så nu vil jeg så også tage min egen frihed. Nu vil jeg også være et frit menneske. Nu vil jeg også benytte mig af min frihed, når min kæreste bare gør det. Og hvad sker der så med den anden? Den anden begynder at række ud, og så bytter man bare roller. Og det vi har set, både i den der fase, hvor kærlighed er lige med behovstilfredsstillelse, og den, hvor kærlighed er lige med tryghed eller frihed, tryghed og frihed, der vi ser, det, der opstår nemt det, som jeg kalder for en psykisk fællesøkonomi. Det vil sige, enten så tager jeg tryghedspolen, og så tager min partner frihedspolen, eller også så tager jeg den givende pol, og den anden er den krævende, eller den, der er needy, den, der har behov, ikke også? Eller omvendt. Det er som om, vi sætter os på mange måder på hver sin side af vippen. Ikke også? Og så hiver vi ligesom i hinanden fra hver side af vippen. Og jo mere jeg kræver på den ene side af vippen, og jo mere den anden skal give, jo mere kommer vi på en måde væk fra hinanden. Vi kommer ud på hver sin side af vippen, i stedet for at, ligesom at være god til at give os selv behovstilfredsstillelse, at give os selv kærlighed, ikke også, at tage vare om os selv, være vores egen forældre, som Jalom, amerikansk psykiater, vil sige, at man skal være sin egen forældre, hvis man vil være et eksistentielt frit menneske. Eller det samme her med frihed og tryghed. Så allerede her, der kan vi se, at det kan skabe nogle vældige polariseringer, nogle vældige temaer i parforholdet. Så, og helt galt kan det gå, hvis den ene opfattelse er, at kærlighed det er behovstilfredsstillelse, og den andens er, at kærlighed er frihed. Ikke også? Eller at den enes behov er frihed at være sig selv, ligesom at være selvbærende, og den andens er at være fuldstændig et med hinanden. Altså allerede der har man jo nogle kæmpe skuffede forventninger. Nå, men vi udvikler os videre igennem barndommen. Vi skal til den fjerde fase i barndommen, hvor vi danner en opfattelse af kærlighed. Og det er det, der sker der omkring. Amerikanerne kalder det for the terrible twos. Ikke også? Det vil sige 2 til 4 års alderen især. Der går vi ind i den der trodsalder, viljesfase i gamle Freud og Loven og Reich, de kaldte det for den masochistiske fase. De har nu også altid haft en sans for poesi. det vil sige, at der kommer parforholdet senere til at handle om grænser, om magtkampe, om vilje, om værdsættelse, om påskyndelse, om respekt for hinanden og hinandens grænser og integritet. Og hvad kommer det af? Det kommer af, at i den fase der imellem 2 og 4 års alderen, altså igen flydende, det kan vare meget længere, der begynder vi at få et jeg. Vi begynder at få vores egen vilje. Altså, børn i den alder, og jeg har det igen i friske erindring, de elsker at sige nej. De elsker at sætte grænser, fordi det er den måde, de lærer at forstå sig selv på. Tidligere var der ikke så mange grænser imellem dem selv og omgivelserne. Nu har de fået et jeg, det vil sige, det her det er mig, det her det er dig, det her det er mig, det der det er mor, det her det er mig, det der det er far.
søster, bror og så videre, så vi begynder at få grænser. Og i og med, at vi får grænser, så kan grænser overskrides. Det er i den alder, hvor vi begynder at kunne føle skam og skyld. Ikke mindst, hvis vi får skældt ud. Ikke mindst, hvis vi bliver irettesat på en uhensigtsmæssig, upædagogisk måde. Ikke mindst, hvis vi bliver latterliggjort. Hvis vi bliver behandlet autoritært i stedet for kærligt. Man kan faktisk godt opdrage selv små børn, der er i trods alderen meget kærligt. Man kan lege dem til at gøre det, de skal gøre. Det er en mulighed. Men der er ikke ret mange af os, der er opdraget på den måde. Jeg er opdraget på en meget korporlig, meget autoritær måde af en far, som, hvor fingrene de sad lidt løst. Men det var også tilbage i 50'erne og 60'erne. Så det må man ikke mere. Det er forbudt. Det blev først forbudt i 90'erne, tror jeg nok, at slå sine børn. Nå, men det tema, der ofte opstår senere der, det er noget med mine grænser, min integritet, respekt, påskyndelse, anerkendelse. Ikke også? Så kærlighed er lige med respekt. Respekt for mig som individ. Kærlighed er lige med respekt for mine grænser. Kærlighed er lige med at være påskyndet, at være værdsat, at blive respekteret som individ, at ja, blive påskyndet, værdsat, anerkendt. Så hvis vi har temaer i vores liv, i vores parforhold, i vores nære relationer omkring det der med anerkendelse, værdsættelse, respekt, så kan vi være rimelig sikre på, at der har været et eller andet omkring viljesfasen, trodsalderen osv. Så det var den fjerde kærlighedsforståelse. Den femte kærlighedsforståelse, det er en fase, der eller en forståelse, som faktisk opstår i og med, at vi begynder at blive kønsbevidste. I 3-4 års alderen, der vil de fleste børn begynde at være opmærksom på, at de har et bestemt køn. Og det er der, jeg håber, at den der hele LGBT+-bevægelsen, der efter mine begreber er gået fuldstændig over gevind, at de ikke medvirker til at forvirre vores børn. Tidligt. De skal nok finde ud af, om de er kønsforvirrede senere i puberteten. Så please, lad dem være drenge og piger, indtil de måtte blive forvirret omkring det i en senere alder. En lille sidebemærkning. Vi begynder at opdage, at vi er drenge og piger. Vi begynder at opdage, at drengene har en, far har en, drengene har en i det hele taget, mor har ikke en. Så mor er en pige, mor er en dame, søster er en pige, jeg er en dreng, far er en dreng, en mand, som sådan. Vi begynder at opdage vores køn. Vi begynder at få de første sådan spæde børne seksuelle lyster. Det har intet at gøre med voksen seksualitet. Det er der, hvor det bliver farligt. Det er, når voksne begynder at forveksle børns sanselighed. Altså, man kan også kalde det tidlige seksuelle fornemmelser, eller erotiske fornemmelser, eller sanseoplevelser som voksen seksualitet. Det har intet med hinanden at gøre. Se, der kan jo opstå det der med, er jeg en rigtig dreng? Er jeg en rigtig pige? Bliver jeg mødt? Bliver jeg anerkendt som dreng? Bliver jeg anerkendt som pige? Og hvad gør mor og far i forhold til, hvis jeg nu, som jeg kan huske min datter, da hun var 3, sådan, hun kunne godt finde på at sætte sig over skrevs på mit knæ, bare fordi det synes hun var hyggeligt. Altså, og så begyndte hun sådan at sidde sådan og skubbe lidt, fordi det føltes meget godt. Og jeg må da indrømme, at jeg var da sådan lidt i tvivl om, hvordan skal jeg håndtere det, fordi hun skulle ikke bruge mig til det. På den ene side, på den anden side, så ville jeg heller ikke give hende indtryk af, at det, hun mærkede, eller det, hun følte, var forkert. Så for mig var det sådan noget med sådan ligesom at lege hende videre, altså ned på gulvet igen, eller til at sidde på en anden måde, så, fordi det skulle hun ikke bruge mig til. Men rigtig mange af os, vi har mærket, at når vi har haft de der tidlige sanselige oplevelser, så har vi haft en fornemmelse af, at det var ikke okay, det var lidt forbudt, det var incestuøst, uden at vi vidste, hvad det var. Vi kunne godt mærke det, at mor eller far blev forlegne eller utilpas ved, at vi ligesom lige brugte dem til at mærke nogle
nogle ting, eller vores grænser blev faktisk overskredet, hvilket er endnu værre, kan man sige. Det tema, der kan opstå her i den her fase, det er det her med, at, at vi får svært ved at få kærligheden og seksualiteten til at hænge sammen, fordi vi kan ikke rigtig tillade os det på en måde tabuiseret, eller en følelse af, at det er forbudt, hvis vi føler seksualitet i forhold til dem, vi elsker, eller føler os elsket af. Så kærligheden og seksualiteten kommer nemt til at leve hver sit liv, så man tænder på dem, man ikke er så vild med, og elsker dem, man ikke tænder på, eller man har svært ved at få det til at hænge sammen. Hvis I vidste, hvor mange personer, der har opsøgt mig som psykoterapeut igennem alle de år, jeg arbejdede som sådan, med det her tema omkring kærlighed og seksualitet, der ikke hang sammen. En anden ting, som man kan se senere i parforhold fra den her fase, det er, at det er meget vigtigt, at man, altså kærlighed er lige med at være attraktiv som det køn, man nu engang er. Altså, hvis man er sammen med en kæreste, en kærlighedspartner, som ikke virker som om han eller hun er så tiltrukket, ikke tager så meget initiativ, så kan det gå ud over ens selvfølelse som mand eller kvinde. Eller man føler sig ikke attraktiv. Man tænker, det er ikke rigtig kærlighed. Det er ikke den eneste ene. Hvis hun eller han ikke gider, eller hvis det altid er mig, der skal tage initiativ, så bliver jeg ikke bekræftet som mand eller kvinde. Fordi kærligheden er at blive bekræftet som mand eller kvinde. Det er meget sjovt, fordi når jeg sådan husker tilbage til min barndom, eller min ungdom, retter sådan i puberteten og teenagealderen og sådan noget, det værste en pige kunne sige til mig, det var, du er nu simpelthen så god at snakke med. Ikke også? Underforstået, at det, jeg var mere en ven. Ikke også? Og så vidste man godt, så var den bus kørt, ikke også? Så var det tog kørt. Det var ikke ligesom der blev en kæreste ud af det. Og det... Jeg tror, der er mange mænd, der stadig har det sådan, at hvis en kvinde siger til dem, du er nu rigtig god at snakke med, altså med mindre man er gift med en, hvor man har et dejligt erotisk forhold i forvejen, men hvis man dater, og en kvinde siger, du er nu rigtig god at snakke med, så vil der være mange, der tænker, nå okay, hun er ikke tiltrukket. Hun prøver indirekte at sige til mig, jeg er ikke et kærestepotentiale, jeg er ikke et datingpotentiale. Så jeg ved ikke, om I allerede kan fornemme, at hvis vi ligesom har fem forskellige, og det her det er bare nogle af dem, hvis vi har fem forskellige opfattelser af, hvad kærlighed er for en størrelse. Kærlighed er at være fuldstændig et med hinanden. Og hvis vi ikke vi er et med hinanden, ja, så kan vi da i hvert fald forsøge at være ens og være enige om alting og gøre alting sammen og ikke have vores egne meninger og selvstændige holdninger og så videre. Lad os sige det. Eller hvis man har en kærlighedsopfattelse, der hedder, at kærlighed det er lige med, at du er virkelig leveringsdygtig i omsorg og interesse, udelt opmærksomhed, nærvær og så videre. Eller hvis man har en opfattelse af, at kærlighed er lige med total tryghed og frihed. Eller en kærlighedsoplevelse af, at kærlighed er lige med respekt, anerkendelse, værdsættelse. Respekt for mine grænser, ikke også? Respekt for min integritet, eller kærlighed er lige med, at i hvert fald parforholdskærlighed er lige med at være attraktiv, at være en, som den anden tænder på, eller at være en rigtig mand for den anden, eller en rigtig kvinde, eller at have forestillinger om det. Det i sig selv kan give en masse misforståelser, eller uopfyldte behov. Så det første, vi kan gøre for ligesom at afhjælpe det, det er måske at tage nogle gode snakke uden for sengen, ikke i sengen. Det er dårligt. Det er et rigtig dårligt sted at snakke om parforhold og seksualitet. Det er i sengen. Så det gør vi over en hyggelig middag eller noget andet. Så snakker vi åbent og ærligt om, hvad forstår vi egentlig som kærlighed? Vi stemmer ligesom vores ordbøger af med hinanden. Hvad forstår du som kærlighed? Og vi kan jo sagtens have mere end én kærlighedsopfattelse. Måske har vi både den der drøm om at være fuldstændig sammensmeltet, og samtidig med at vi har en oplevelse af, at Sting har ret, når han synger,
if you love someone, set them free. Because så få snakket om det, altså få fundet ud af, hvad forstår vi? Altså fuldstændig hudløst, åbent og ærligt. Hvad forstår vi egentlig ved kærlighed? Hvad er kærlighed for os hver især? Og det er jo vigtigt, at vi anerkender hinandens kærlighedsopfattelse, eller vi kan også sige hinandens kærlighedslængsel eller savn. Og hvis vi virkelig elsker hinanden, så kan vi jo forsøge at komme hinanden lidt i møde. Ikke også? Hvis jeg nu ved, at det er meget vigtigt for min kæreste eller min ægtefælle at blive draget omsorg for en gang imellem, for at føle sig elsket, jamen så går der jo ikke noget af mig for at være en lille smule omsorgsfuld, selvom det måske ikke er min egen opfattelse af, hvad kærlighed er. Ikke også? Så hvis vi virkelig elsker hinanden, så kan vi komme hinanden i møde. Så er vi villige til, ligesom hvis jeg tager til Tyskland, og de ikke kan tale engelsk der, så er jeg villig til at tale lidt gebrokken tysk. Ikke også? Og tyskerne er i hvert fald tit villige til at forsøge lidt gebrokkent dansk, når de kommer til Danmark. Ikke? Så det der med at forsøge at forstå hinandens sprog og sætte sig ind i hinandens kærlighedskultur, det er jo faktisk det, det er. Og så prøve at komme hinanden i møde. Det kan være en rigtig god idé. Så. Nu skal jeg også nå at sige en hel masse andet, fortælle en hel masse andet, så lad mig prøve at gå videre, fordi hvordan får vi egentlig bekræftet, at den anden elsker en, udover at vi får den der oplevelse af at smelte sammen, og vi får en oplevelse af, at der bliver givet i pose og sæk, og jeg får masser af omsorg, og jeg bliver virkelig respekteret, og jeg får min frihed, og vi har en god balance der, og så videre. Hvordan ved jeg så det? Jamen det kan afhænge meget af, hvilken type jeg er sansemæssigt. Det er noget, som jeg lærte helt tilbage i starten midten af 90'erne, hvor jeg beskæftigede mig med NLP, neurolinguistisk programmering, hvor man arbejdede meget med det der med sanser. I virkeligheden så havde NLP det fra en amerikansk familieterapeut, der hed Virginia Satir, som lagde mærke til, at vi er forskellige sansetyper. Så det betyder rigtig meget for vores kommunikation. Lad os nu sige, at jeg er en meget visuel type. Det vil sige, at jeg skal se tingene, ikke også, for mig. Jeg tænker meget i indre billeder. Før så taler jeg relativt hurtigt og har tit vejrtrækning lidt op i brystkassen, og jeg bruger mange visuelle termer. Altså jeg ser lyst på tilværelsen, og jeg kan se det hele klart, og kan du ikke se, hvordan tingene forholder sig osv. Så jeg er den der visuelle sansetype. Min måde at få bekræftet, at jeg faktisk betyder noget for den anden, uanset hvilken behovstype jeg måtte være. Ikke? Hvis jeg samtidig er visuel, så min måde at se, om jeg er elsket på, handler meget om jeg kan se det. Ikke? Det vil sige, jeg skal se det i mimikken, jeg skal se det i blikket, jeg skal have øjenkontakt. Jeg skal have forsiden af min kæreste, min ægtefælle, at se, så jeg kan se, om den nu er god nok. Jeg læser, så at sige, i kropssprog og mimik og udtrykket i øjnene og graden af øjenkontakter, men også i personens faktiske handlinger. Ikke også? Jeg vil gerne se det, at du elsker mig. Ikke også? Jeg vil have, mit bevis er visuelt, ikke også? Så du skal vise mig det visuelt. Hvilket jo kan være en udfordring, hvis man nu er en mere auditiv type. For hvem det der med at vide, at man er elsket, det er, at man hører det i den anden stemme. Altså, jeg for eksempel af gode grunde, fordi jeg har problemer med synet, meget auditiv. Så jeg skal helst høre hende sige det. Det er hun nu også rigtig, rigtig sød til, min dorte Leonore. Hun siger det, og jeg kan mærke, hun mener det, fordi der er den der, det der bestemte tonefald, der er den der bestemte klang, og hun siger det med en vis intensitet, ikke også med på en bestemt måde, så jeg kan mærke, ja, jeg har elsket, jeg skal høre det, ikke også. Men der er også mange, der ser udmærket, som stadigvæk, deres måde at blive bekræftet på, at de er elsket, at de stadigvæk er attraktive, at de stadigvæk er
er den rigtige partner for den anden. De skal høre det. Hvis ikke du kan smile nok så meget til mig og vise det nok så meget med din mimik, men hvis ikke du siger til mig, at du elsker mig, så er det ikke, så er jeg ikke helt sikker på, om du nu mener det. Jeg er ikke helt sikker på, om du virkelig elsker mig. Så jeg skal høre det. Og det er klart, at hvis jeg er sådan meget auditiv, så hvordan udtrykker jeg det som min kærlighed over for den anden? Jamen det gør jeg da også auditivt. Jeg gør det med min stemme, jeg gør det med mine ord. Men jeg har oplevet tidligere forhold, at så skulle kæresten lige have mig lidt på afstand, så hun kunne tjekke af med mit kropssprog, om jeg nu også virkelig mente det. om jeg så kærlig ud, om jeg så ud, som om var der sammenhæng imellem mine ord og det, hun kunne se. Rigtig mange af os, vi går rent faktisk rundt og er så elskede. Vi er så påskyndede, vi er så anerkendte, men vi kan ikke høre det, fordi den anden ikke udtrykker det på den måde. Eller vi kan ikke se det, fordi den anden ikke udtrykker det på den måde. Den anden viser det ikke, eller den anden siger det ikke, eller siger det ikke på den rigtige måde. Så er der en tredje type, og igen, I kan sikkert godt genkende, at vi kan være blandinger. Nogle af os er både visuelle og auditive i vores måde at skulle have bekræftet kærligheden på. Nå, men en tredje type er den kinestetiske, kropslige type. Ikke også? Og gæt, hvordan man skal have en bekræftelse på kærligheden, hvis man er kinestetisk, kropslig. Man skal selvfølgelig røres ved. Du kan sige nok så meget med dine ord, du elsker mig, og du kan vise det nok så meget med dit kropssprog, men hvis ikke du rører ved mig, hvis ikke du krammer mig, hvis ikke du kæler mig engang, eller hvis ikke du kommer og nusser mig i nakken, eller giver mig noget hovedbundsmassage, eller nusser mine fødder, eller et eller andet, så er der ikke meget ved det. Og nogen har den der sådan, det gør du jo kun, når du vil have sex. Også, det er sgu ikke kærlighed. Også, især hvis man sådan har skilt kærligheden og seksualiteten ad. Så det kan være igen en rigtig god idé, at få snakket med hinanden om, uden for sengen, også, over en hyggelig middag. Hvordan ved du egentlig, at jeg elsker dig? Er det noget jeg siger? Jeg siger det tit nok med et bestemt tonefælde, eller synes du jeg rører nok ved dig, eller rører jeg for meget ved dig? Altså nogen, som er mere visuelle, som skal have folk ud på afstand for at se, at de elskede, det så kommer det lidt for tæt på, hvis den anden er lidt for meget en krammebamse, ikke også? Fordi så bliver man måske overvældet af det. Så det bliver for meget, uanset hvor meget man elsker den anden, så man skal lige kunne se det og høre det måske. Men det kan blive for tæt, ikke også, hvis man ikke er en kinobasse, som jeg plejer at kalde det. Det vil sige, at man har et stort behov for, at altså mange, det vil jeg også lægge mærke til, at det ikke bare kærester. Nogle mennesker, de har det med, at de stiller sig meget tæt på en, når man kommunikerer med dem, når man relaterer med dem. De stiller sådan lige op i ansigtet på en. Ikke også? De har et behov for at være tæt på fysisk, også? Fordi så kan de bedre mærke kontakten. Og nogen, at de skal lige kramme. Også? Jeg ved ikke, om I ved, den amerikanske præsident, han bliver kaldt for Grabby Joe, fordi han er sådan tilsyneladende sådan en kinestetisk fyr, som han skal helst lige røre ved alle, han har kontakt med. Så de kalder ham Grabby Joe, og mange flygter, fordi han er vist ret slem i forhold til at skulle røre ved folk. Fordi han er åbenbart meget kinestetisk. Nå, der findes en fjerde sansetype, som også er auditiv, men som er det på en lidt sjov måde, fordi det er sådan en lidt mental måde. Det vil sige, at man er det, som jeg kalder for auditiv logisk. Hvis I siger til en person, som er sådan auditivt logisk, ej skat, jeg elsker dig virkelig, så kan personen finde på at sige, ja, hvorfor? Fordi det er ikke nok, du siger det, men jeg vil have argumenterne på plads. Altså, der må jo være en grund til, at du elsker mig. Jeg vil gerne vide, hvorfor.
Fordi hvis ikke det giver mening for mig, ikke, så bliver det bare sådan noget, så bliver det måske lidt noget føleri, ikke, og så bliver det måske lidt irrationelt, så giver det ikke den samme mening. Så derfor, jeg har simpelthen brug for, at du, at du kommer lidt med nogle argumenter, hvorfor du elsker mig. Hvad er det ved mig, du godt kan lide? Det skal give mening for mig selv, for at jeg kan føle mig elsket. Ikke også? Så må man håbe, at personen ikke er uenig i det, man så bliver elsket for. Fordi så er det i hvert fald svært at få mening ud af den der kærlighed. Igen, prøv at sætte jer ned med, det kan også være med nære veninder eller venner, som I har et meget sådan nært og kærligt, venligt forhold til, og nogle af jer har måske også meget, I er måske på krammer med hinanden, og jeg ved, nogen, især kvinder er meget gode til det der med også at give hinanden noget massage, eller være mere fysiske med hinanden, uden at der nødvendigvis behøver at ligge noget som helst seksuelt i det, som sådan. Så sæt jeg ned og prøv at snakke lidt om, hvordan bliver jeg bekræftet kærlighedsmæssigt? At bliver jeg det, eller i forhold til vores venskab, eller vores nære forhold, gør jeg det ved at se det i dine handlinger, og se det i din mimik og dit kropssprog, eller gør jeg det ved at høre det i dine ord? Og får jeg nok af de der ord? Får jeg nok visuelt bevis, eller får jeg nok auditivt bevis, eller får jeg nok krammer, og får jeg nok berøring for, at jeg kan mærke, at du elsker mig? Eller får jeg nok gode argumenter for, hvorfor at jeg er elsket? Så igen, altså det der med at få talt sammen, ikke også? Altså at få afstemt forventningerne, og få lært hinanden, at vi er rent faktisk forskellige, og der er plads til forskellighed. Det er naturligt, der findes i hvert fald minimum 4 sansetyper, som har forskellige behov for at blive bekræftet. Og igen, det kan være kombinationer. Ikke også? Og der findes minimum 5 forskellige opfattelser af kærlighed, hvis vi bare henholder os til vores opvækst og de mønstre, der bliver dannet der. Så. Okay. Inden jeg går til den sidste del af, eller næst sidste del af mit oplæg her, så kunne jeg godt tænke mig, at vi prøvede bare at lege med en lille proces. En kort lille proces. Og til det er du nødt til ligesom at lege lidt med, og i og med, at du ikke skal fortælle nogen om det, så kan du kan tænke og føle fuldstændig frit, og fantasere og gøre ved fuldstændig, som det passer dig. På at gå til en erindring, du måtte have, hvor du faktisk er frustreret over et eller andet i dit parforhold. Måske kan du tage et af de her temaer, måske føler du ikke, at dine behov bliver tilstrækkeligt opfyldt, eller du synes, at din kæreste ægtefælle er fraværende, psykisk fraværende, eller du oplever, at han eller hun er omklamrende, eller du oplever, at han eller hun trækker så meget, eller er kantet, eller du skal gå på æggeskaller, eller hvad som helst. Eller tager for lidt initiativ, eller har for meget lyst i forhold til, hvad du har, eller hvad det må være. Tag en eller anden situation, hvor du oplever, at der er noget frustrerende i situationen. Måske noget, som du oplever med jævne mellemrum. Og så læg mærke til, hvordan føles det? Hvordan mærker du det? Og så lad os lave et lille tankeeksperiment. Forestil dig nu, at du kommer hjem til konen, kæresten, manden, og alting er pludselig fuldstændig forvandlet. Som ved et trylleslag er alt forvandlet. Og nu skal du forestille dig det her som en positiv dagdrøm i en nutid. Det vil sige, det sker lige her nu. Forestil dig, at du kommer hjem til kæresten. Og nu er hele den her frustration pludselig vendt til alt, hvad du nogensinde har drømt om.
lige nu, der er du, der kan du mærke, at det, der tidligere frustrerede dig, det gør kæresten ikke længere. Kæresten gør fuldstændig det, som du altid har drømt om. Opfører sig helt anderledes. På en måde, som er meget tilfredsstillende. Som står i kontrast til de frustrationer, du plejer at opleve. Lav en positiv dagdrøm. Intet er godt nok. Altså, det, eller er for meget. Giv dig selv lov til virkelig at lave sådan en overdådig, lækker, positiv fantasi, hvor din kæreste, ægtefælle, ven, veninde, gør lige nøjagtigt det, som du... Ah, det kunne du godt have brugt i de der forskellige situationer tidligere, hvor du ellers er blevet frustreret. Og giv dig selv lov til at mærke, hvor lækkert det er. Virkelig giv dig selv lov til at dvæle ved den der positive fantasi. Nu får du alle dine ønsker opfyldt. Altså nu er kærestens opførsel et fuldstændigt match af, hvad du i virkeligheden har brug for. Og læg mærke til nu, når du sammenholder den oprindelige frustrerende situation med den positive dagdrøm, positive fantasi, hvad er den store forskel? Hvad er det i virkeligheden for nogle behov, du får tilfredsstillet nu? Føler du enhed og samhørighed med personen, med din partner? Føler du, at der er omsorg? Eller den opmærksomhed, interesse, du har brug for? Eller føler du dig respekteret eller anerkendt? Eller oplever du, at der er endelig den der frihed til at være dig? Friheden til at kunne have de følelser, du nogle gange har, og være, som du nogle gange er. Friheden til at gøre det, du gerne vil. Er der pludselig en tryghed? Føler du dig attraktiv som mand, som kvinde? Hænger seksualiteten og kærligheden godt sammen? Hvad er det, der bliver tilfredsstillet? Så prøv at mærke efter. Og du kan altid gå tilbage, når nu vi udsender den her optagelse af webinaret til dig, så kan du altid gå tilbage til øvelsen og prøve at lave den igen for at finde ud af, hvad det i virkeligheden er. Du kan lave den her lille øvelse med rigtig mange forskellige ting. Når vi laver den for eksempel på min relationscoachuddannelse, eller vi laver den på mine andre kurser og uddannelsesforløb, så går vi lidt videre herfra, fordi så prøver vi at tjekke ud, når vi nu har fundet ud af, hvad er det i virkeligheden, der nu er til stede i min dagdrøm. Hvad var det i virkeligheden, jeg længtes efter i den her situation? Hvad var frustrationen egentlig baseret på? Så prøver vi at finde tidligere lignende situationer, hvor der var den samme frustration, og så laver vi processen en gang til, det vil sige med, okay, gå igennem den frustrerende situation, beskriv den i nutid, lav nu en positiv dagdrøm, kompenserende fantasi, find ud af, hvad er forskellen imellem, og så bliver vi ved med at gå tilbage, og hvor tror I, vi havner? Vi havner tilbage i barndommen, vi havner tilbage ved de her udviklingsfaser, hvor de her temaer er grundlagt. Der var engang en amerikansk gruppeleder, som arbejdede med parforholdstematikker. Og han lavede så også store seminarer for singler, med en masse forliste parforhold bag sig. Og så ville han gerne, han ville gerne vise dem noget. Og så sagde han, okay, nu sætter I jer over for en person, som er det modsatte køn, for eksempel. Nu handlede det meget om mænd og kvinder her. Så I sætter jer over for en person, som I ikke kender. Og så har I en opgave nu. I har 2 gange 10 minutter. I skal gætte hinandens livshistorie. Og ikke nok med, at I skal gætte hinandens livshistorie. I skal faktisk gætte,
hvordan personen var som barn, og hvordan personens familie var, hvordan opvæksten var, og hvad der var godt, og hvad der manglede, og så, hvad der sådan var temaet. Og så sidder de der to personer, som ikke kender hinanden, som aldrig har set hinanden før, de sidder og gætter hinandens livshistorie. Gæt, hvor meget de havde rigtigt. Cirka 90% var rigtigt. Jeg har gentaget den øvelse med hundredvis af mennesker på forskellige kurser igennem årene. Det samme resultat. Folk gætter 90-95% rigtigt omkring hinanden. Pointen er så, kom ikke og fortæl mig, at du er gået uforvarende i fælden, at du har købt katten i sækken. Du har haft en intuition, du har fundet den rigtige partner, hvor du kunne genudspille barndoms tidlige temaer ud fra Jungs motto, der hedder, det er aldrig for sent at få en lykkelig barndom. Vi, fra vores jegs perspektiv, fra vores ego-personlighedsperspektiv, der opsøger vi folk, der har temaer, som minder om frustrationerne fra vores barndom, sådan at vi på en måde kan gøre dem færdige, få hele dem i vores aktuelle parforhold. Det lykkes desværre ikke altid. Tværtimod så bliver det anledning til parforholdskonflikter og parterapi og skilsmisser og ja, forliste forhold i stedet for. Og det er jo sådan noget, som jeg gerne vil gøre noget ved, og det er derfor, at jeg også laver en relationscoach-uddannelse, fordi vi mangler simpelthen relationskompetencer. Vi mangler at kende til alle de her bevidste og ubevidste mekanismer, sådan at vi virkelig kan forstå hinanden og rumme hinanden, forstå hinandens ordbøger, forventningsafstemme, og se, at problemet er måske lige så meget, at vi selv har nogle hængepartier, som vi kan arbejde med, så vi ikke laver den der psykiske fællesøkonomi med at sætte os ud på hver side af vippen, den ene med tryghed, den anden med frihed, den ene med behovstilfredsstillelse, og den anden med krav og forventninger osv. Det giver nogle meget smertefulde parforhold, rigtig mange misforståelser, rigtig meget, meget lidt tæthed eller nærhed, som sådan. Okay. Vi skal lige nå at snakke en lille smule om seksualitet også. Fordi også der kan vi jo være ret forskellige. Altså, lad mig bare nævne det sådan relativt hurtigt. Nogle af os, når vi tænder på hinanden, så tænder vi sådan rent sansemæssigt. Det vil sige, vi ser den anden. Vi ser noget, vi godt kan lide. Vi ser personens krop, eller dele af personens krop. Eller vi dufter til personen. Eller vi mærker kinestetisk noget, og bingo, så tænder vi. Det er det, der skal til. Vi skal sanse den anden fysisk med øjnene, med ørerne, måske en lækker, sexet stemme, måske et bestemt tonefald, måske nogle bestemte ord igen, måske bare en berøring, og så sidrer det hele, og så er vi faktisk klar til at gå videre med intimitet. For andre, det dur slet ikke. Andre er, som er sådan mere fortrolighedstyper. Vi tænder overhovedet ikke på den måde. Vi tænder ved, at vi først har for eksempel en hyggelig, fortrolig stund. Vi har en rigtig god snak. Ikke også? Måske drikker vi et glas rødvin eller to over en dejlig middag, hvor vi åbner op og er fortrolige med hinanden og fortæller noget om os selv og hinanden. Og så kan vi mærke, at den der fortrolighed skaber en form for stemning, hvor vi har lyst til at være tættere på hinanden og også blive fysiske med hinanden. Så det er ligesom, det er fortroligheden, der starter. Jeg ved ikke, om I kan forestille jer, at hvis man nu er sådan en fortrolighedstænder, ikke også? Man skal først have det der fortrolige space, så er man altså ikke ret meget med på en quickie, enten undtagelsesvis, så skal man, og det der med, at du har en lækker røv, eller du ser godt ud, eller det er ikke nok. Man skal ligesom varmes op, og det er ikke kun kvinder, der har det sådan. Der er også
rigtig mange mænd, som har brug for det der fortrolighedsrum, det der, den der følelsesmæssige nærhed, for at de overhovedet tænder igen uden for sengen, folkens. Ikke også? Vi er nødt til at snakke med hinanden om det, sådan, hvad tænder os? Ikke også? Fordi vi kan nemt misforstå hinanden. Hvis jeg nu er sådan en der tænder meget på det sansemæssige, ikke også, at jeg skal bare dufte hende, ikke også, eller jeg skal bare lige mærke en krammer, og så er jeg ellers klar. Og der slet ikke har været tid til, at hun har kunnet mærke den der fortrolighed og nærhed og inderlighed og tæthed forud, så vil hun selvfølgelig afvise mig, fordi hun føler sig overhovedet ikke klar. Og jeg kan ikke forstå det, fordi vi plejer jo at have det så dejligt, ikke også? Men i og med, at jeg har slet ikke opdaget, at der skal altså et forspil til, som ikke bare handler om berøring, men som handler om at skabe en atmosfære forud, for at vi kan være sammen erotisk. Så. Andre mennesker igen, de har det jo sådan, at det, der tænder dem, det er fantasien. Det kan være pornografisk. Ikke også? Det er jo åbenbart en af de helt store industrier. Og jeg har bemærket, at flere og flere kvinder også er på porno, selvom det traditionelt mest har været mændene, der er på den slags. Men det behøver ikke kun at være porno, det kan også være rollespil. Altså, der har været nogle meget skønne scener i for eksempel i den serie med Frank Hvam og Kasper Christensen, som hedder Klovn, hvor Frank han virkelig tænder på, at hun er en... Hun er en tysktalende stuepige, som kommer og gør rent, ikke også? Så tænder han. Så han har et eller andet med en sådan stuepige-uniform, og så tænder han på Mia, ikke også? Og sådan kan der være nogen af os, som har brug for, at der indgår en eller anden form for leg, eller fantasi, eller rollespil. Altså i yderste konsekvens kan det jo være SM, sådan hersker og slave, eller noget andet, hvor man kan lege med det og udforske det. Det er ikke forkert. Man er ikke syg. Man er ikke forkert på den, fordi man nogle gange er sådan skruet sammen, at man tænder på fantasien. Men jeg foreslår, hvis man kan, at man holder det til, altså uden for selve akten. Fordi hvis man vil opleve dyb tilfredsstillende erotik, så skal der ligesom ikke være fantasier eller forestillinger eller tanker imellem. Så skal man, ifølge mine erfaringer, altså kunne mærke hinanden meget direkte. Så skal vi ligesom have hovedet ud af vejen. Men derfor kan det fantasi og rollespil og leg jo sagtens være en del af opvarmningen. Så jeg kendte engang en blind fyr i udlandet. Og han havde sådan noget med, at han elskede at blive domineret. Altså det var ligesom hans, det tændte han virkelig på. Så han ville betale mange penge for, at han brugte meget af sin pension på at tage til prostituerede og få dem til at dominere sig. Og så skulle det selvfølgelig helst også ende med en form for seksuel tilfredsstillelse. Og der kan jeg huske en gang, der havde han fået et godt tilbud i en by, der lå 200-300 km fra, hvor han boede. Så tog han derhen med toget og sin blindestok og kom afsted. Og hun var helt med på, at hun ville gerne ydmyge ham og ligesom give ham den form for seksuelle tilfredsstillelse at blive ydmyget. Og der kom han hjem til hende, og så satte hun ham til at vaske op og gøre rent som blind. Og han fik ingenting af det, han i virkeligheden var kommet. Altså selve kulminationen udblev. Så han betalte for som blind mand at rejse flere hundrede kilometer til den by, hvor hun boede, for at blive ydmyget og blive brugt til at gøre rent som den blinde butler eller den blinde tjener. Det gjorde han så kun én gang. Men altså en lidt tragikomisk historie. Yes. Nå, der er andre måder at tænde på. Altså nogle mennesker, de tænder emotionelt. Altså hvis man virkelig bliver jaloux
for eksempel, så kan man tænde, ikke også? Eller hvis man virkelig mærker sådan savn eller patos, eller hvis man bliver usikker, ikke også, så man virkelig får ribbet op i sit følelsesliv, så tænder det, ikke også? Nogle går så langt, fordi at kærligheden jo nemt dør ud på den måde, og den erotiske tænding dør ud på den måde, hvis den forudsætter, at der er en masse emotionel ladning, ikke også? Og så den fader lidt, og så tager man måske i swingerklub, og så tænder man på at blive jaloux over, at ens kæreste er sammen med en anden. Altså, det betragter jeg, det må være en form for selvpineri, ikke også? Men altså, det er jo så mig. Det vil ikke lige være måden, som jeg vil tænde på. Så, som I kan høre, så er der mange legitime måder at tænde på, og for bare runden af, så er der faktisk også mennesker, der tænder på spiritualitet, det vil sige, hvis de kan være stille og meditative sammen. Hvis de kan være bevidsthedsmæssigt forbundet med hinanden, ved at være stille sammen i et åbent hjerterum med et minimum af tanker, hvor de er virkelig stille, så opstår der en form for erotisk tænding, som godt nok er anderledes, kan man sige, fordi det starter ligesom et andet sted. Det starter ikke sådan i de erogene zoner. Det starter i hjertet. Yes. Man er på en måde nået til det, som jeg vil kalde for det transcendente sexstadie, som igen forudsætter, at man kan elske fra hjertet. Yes. Så for nogle mennesker, der forudsætter det en spirituel hjerteåbning. Det vil sige, at man er fuldstændig pivåbne, sårbar. Det er ikke bare tryghed og fortrolighed og tætte snakke og delen af følelser osv. Det handler om, det er en fuldstændig bevidsthedsmæssig, hjertemæssig åbenhed. Og det vil sige, at tændingen starter faktisk i hjertet som en inderlighed. Som en ømhed, som en trang til netop at smelte sammen med den anden bevidsthedsmæssigt, kærlighedsmæssigt, hjertemæssigt. Og så er det som om, at lysten, tændingen spreder sig ud derfra. Og dem, der har haft den forunderlige oplevelse af at tænde på den måde, de vil vide, at det bliver en helt anderledes, fyldig, total oplevelse, hvor erotik og kærlighed er det samme, hvor det er en kærlighedserotisk sammensmeltning, man oplever. Så det håber jeg, I alle sammen har lejlighed til at opleve, fordi det er virkelig indbegrebet af også at opleve, at kærlighed er at være et, men på en voksen måde. Så det er et af de steder, hvor vi kan opleve det. Slutligt, så vil jeg lige bare sige noget om, når vi alligevel er over i den samme boldgade, om at der er en anden form for sprog i kærlighedslivet, som er uden ord, og som på en måde også er uden kropssprog, som netop er det her med, at hvis jeg er i stand til at åbne mit hjerte, og åbne min bevidsthed, hvis jeg er i stand til at være det og den, jeg dybest set er, så er jeg jo kærlighed, som jeg startede med at sige. Mit dybeste væsen er, at jeg er kærlighed. Så behøver jeg faktisk ikke at gøre noget for at fortælle den anden, at jeg elsker hende eller ham, fordi jeg er kærlighed. Og det resonerer jeg med, det transmitterer jeg. Og det vil sige, hun eller han i mit nærvær vil være indhyllet i min kærlighed. De vil mærke det som, at de er i mit hjerterum. De vil føle sig favnet, de vil føle sig mødt, de vil mærke nærværet, de vil mærke tilstedeværelsen. Det vil være så tilfredsstillende. Og når vi transmitterer, det vil sige udstråler vores
væsen, vores dybeste væsen, vores lys, vores kærlighed, som det vi er, så fylder vi. Og når vi fylder, så indhylder vi, så inkluderer vi, så indrammer vi, om jeg så må sige, container hinanden i et hjerterum, i et kærlighedsrum. Og så vil vi som den anden svinge med, som en stemmegaffel, der bliver slået an, som svinger med en anden stemmegaffel. Det vil åbne vores eget hjerte. Vi vil svinge med. Vi vil mærke kærligheden. Og hvis vi tør at være psykisk nøgne, fuldstændig åbne, så vil vi få et sjælemøde. Et sjælemøde er, når du og jeg for et øjeblik, for en stund, bliver til et ordløst og kærligt vi. Det var vist, hvad jeg kunne nå på dette webinar. Der ligger flere andre webinarer på min YouTube-kanal. Der ligger blandt andet et, der hedder Forknaste Kærlighed, som tager fat i nogle andre aspekter af det her med kærlighed og relationer osv. Det er et stort emne. Det er også derfor, vi bruger 20 uger på det på relationscoach-uddannelsen, fordi det ved I. Altså, det er et kæmpe emne, det her med at udvikle sine relationskompetencer og forstå hinanden, ikke også mænd og kvinder og mænd og mænd og kvinder og kvinder. Kærligheden er virkelig gådefuld i alle sine udtryk. Så det håber jeg på en eller anden måde, at jeg har været med til at løfte en lille smule, en lille fli af sløret for på den her, på det her webinar. Så jeg vil stoppe selve optagelsen nu.